Bliv ved, den kommer lige om lidt. Du puster for hårdt. Ja. Lart. Hov, der kom 2. Ja, der kom 2. Kig lige herover nu. Det er eddermame flot, det der. Yay! Ja. Har du filmet det? Ja, det har jeg. Jeg holder den lige for dig, så den ikke vælter. Godt. Og så lægger du den over på brættet igen. Godt. Et øjeblik, jeg holder her. Ja. Allerførst støber man. Bare kom lidt på dem alle sammen. Du kan godt komme lidt mere på, skat. Ja, godt. Og så på de andre også der. Ja. Så. Godt. Bare koncentrer dig om den ene af gangen. Tag den i midten først. Den store. Puster lidt for hårdt. Der. Puster for hårdt. Der. Ja. Ja. Puster for hårdt. Lidt til. Kan I se det? Det er sådan, man laver en smoothie. Man kan faktisk også lige lave sådan en her. Hvad er det? Det er sådan et mønster. Kan I se det? Ikke for tæt på. Ja. Og man kan faktisk lave den til en ørering, hvis man sætter en sten på den. Ja. Og så er der denne her. Æskede. Den kan man også lave. Må jeg lige prøve at filme noget i den kasse der? Hvad har du der? Der har jeg sødt. Hold da op. Og man kan også lave en ørering i denne her. Ja. Hvis man sætter en sten på her, så hænger den her. Ja. Ja. Se, nu måler hun tråden til den sten, der skal gå ind igennem øret til ørering. Den så skal vi lige herhen. Se, nu har hun gjort... Må vi lige se tråden? Se, nu har hun gjort tråden tyndere. Nu filer hun den. Hvad er det? Det her, det er et trækjern. Selv jeg kan spørge, hvad er det? Kan I se alle de små huller? Ja, Så bliver tråden tyndere og tyndere og tyndere og tyndere. Ved du det? Du filmer mig, mens det lige gør, så de bliver helt skidt. I kan se, at de her øreringe, de er lidt malere.
agtigt. Så prøv at komme med her. Nu putter jeg dem ned i en syre. Jeg skal lige have fjernet den der sko. Og hvad gør man så? Hvorfor gør man det? Fordi at så bliver de sådan lidt mere reneagtige. Okay, så det gør dem rene. Ja. Hvad er det der? Det der. Ja, Se, det her omkring den er lidt beskidt. fingrene, så vi kan se. Ja. Så skubber man den lige lidt ned i de her kugler der. Så man slet ikke kan se den. Kan I se det? Ja. Nu skal jeg lige have låget på igen. Hvorfor skal man det, tror jeg? Nå ja, det er fordi, at man skal vende den om jo. Så kører de her små dimser rundt. Kan I se? Så kører de rundt. Flytter du fingrene? Og så gør det faktisk, at den bliver rigtig ren og skinnende. Nu kan I se, at de ligger lige i syren. De skal ligge i en halv time eller noget. Snart så stopper den. Det gør ikke noget, fordi at så drejer den bare den anden vej rundt. Når den lige er stoppet et øjeblik. Og det tror jeg faktisk gør snart. Se, nu stoppede den. Så kører den så anden vej rundt. Så skal I se. Det er faktisk meget svært, fordi så skal man have hånden helt ned for at kunne finde den igen, faktisk. Og det bruger jeg lidt tid på. Det er meget svært at finde. Der. Så skyller du den lige op i vandet. Nu skal vi op og skylle. Nej, jeg tror, skyld den her i. Det her det er meget spændende. Så trykker man ned på den nederste, så lyser den grøn. Så skal man tage den her op. Ligger den der. Er I klar til at larme lidt? Ja. Hvad er det? Det er sådan en, der gør, der vasker den. Og så skal jeg bare lige have på mine hænder. Ved du, hvad det hedder? Ultralyd. Ultralyd af. Er den blevet fin ren nu? Så tør den op i... Sådan. Så blev den skinnende. Kan I se det? Ja, må jeg se. Ja, var den fin. Så læg den ned i æsken. Skal vi prøve at se, om de der øreringe, de er blevet gode? De skal jo også. Prøv lige at vise mig den lige i æsken. Så prøv lige, Hold dem stille. at se de her øreringe. Prøv lige at holde dem stille, skat. Ellers kan den ikke stille skarp. Ja, okay. Godt. Se. Nu plupper jeg dem ned. Det er ikke syre, det her. Det der, det var syre. Og tag dem op igen. Og lad dem lige dryppe af. Hvad laver du? Neglehak. Hvad skal man bruge de der neglehak til? Det er til låsen, når den kommer på. Vidste I det? Låsen skal faktisk have et neglehak. Jeg henter lige. Du skal holde godt fast på tingene. Ja. Hold godt fast. Og ved I, hvorfor der skal sådan noget voks? Det er ikke mudder, selvom det ligner det meget. Det er heller ikke ler. Det er sådan noget voks. En anden, det er ikke den, jeg brugte før. Nu skal jeg bare bruge noget andet polermasse. Godt. Nu det her polermasse, det var det ikke før. Kommer helt til at skinne. Kan I se det? Og det tror jeg faktisk også, jeg skal have gjort med min ring. Ja. Så. Flot. Hold den stille. Hold den lige så stille, du kan.
Flot.